Det digitale univers, det er blevet den arena, hvor alt seriøs marketing det foregår. Kampen består i at holde styr på resultaterne af de investeringer, man foretager sig. Jeg tror, der er rigtig mange, der sidder i topledelsen rundt omkring, som er rigtig gode til at drive virksomheder i et marked, der fandtes for 10 år siden. Jeg tror, der er meget få, der er dygtige til at drive virksomhed i det marked, der skal tage over og vil finde sted om 10 år. Det hele handler om gennemslagskraft. Digital synlighed, det er ikke længere nok. Det handler om at forbinde sin organisation til det digitale univers. De virksomheder, der forstår og formår det, det er dem, der overlever. Udholdenhed, det kan oftest være det, som giver en sejr. Jeg tror på, at det er summen af de digitale indsatser, som giver succes. Og den indsats, den slutter aldrig.